I Dynia. Her er vi ved den nyrenoverede hovedbanegård. Og ved byens center, der er fuldt med liv. Plads Kasjubske. Kontorcentre i stål og glas. Og markedet, hvor man kan købe alt. Fiskemarkedet, præget af at vi er i en havneby. Vi er ved havnefronten i Gdynia. Og det er så her, man tilbringer weekenden en søndag eftermiddag. Med gamle krigsskibe. Vi står her ved havnen i Gdynia, en af de mest aktive og moderne havne i Østersøregionen, men også et pragtfuldt udflugtsmål på en lun sommerdag. Gdynia står i dag som en moderne handelsby i stål og glas, og man fornemmer, at byen er ganske ung og fuld af dynamik. Gdynia opstod faktisk først efter 1. verdenskrig, hvor Gdansk var en selvstændig fristad, og området omkring Gdynia var Polens eneste adgang til havet. Fra centralt hold blev det besluttet at udbygge både byen og havnen, som i dag er en af de sejeste centre i Polen. Og vi kører væk fra centrum til nogle af de lækre kontorområder i Gdynia. Det er en by, hvor der sker en hel masse.